I dag er det ørnens dag, og Kanal Roskilde er taget til strandpromenaden i Jyllinge for at se, om vi kan få et glimt af havørnen, som yngler her ved Roskilde Fjord. Den bliver også kaldt den flyvende dør. Den har et vingefang på op til 2,5 meter, så hvis den kommer flyvende, er den næsten ikke til at, ikke at få øje på. Til gengæld kan den være svær at indfange med kameraet, så følg med her i udsendelsen og se, om der kommer en havørn forbi. Poul, hvad er det, der er så fascinerende ved ørne? Der er vel mange ting, men noget af det, det er vel den der styrke og brutalitet, som en ørn repræsenterer. Størrelsen, det er jo et kæmpe vingefang, og så er der ikke så mange af dem, så derfor så er det jo en mægtig glæde, når man ser sådan en. Og hvor stort er det, vingefanget kan blive? På en stor hund, hunderne er de største, der kan de nå helt op på 2,5 meter. Og så en 60-70 cm i bredden, så det er noget af en plade, der flyver. Og hvor meget vejer sådan en fugl? De største hunder kan veje helt op til 7 kilo, men normalt ligger vægten imellem 3 og 5 kilo. Det er det i første omgang. Hvor længe er det siden, at ørnene igen begyndte at yngle her i Danmark? Det er nu 23 år siden. De startede i 96, efter de havde været bortskudt siden 1912. Dengang der anså man jo rovfugle som et onde, fordi det tog jagtdyrene, og derfor så handlede det om at få dem væk, alle rovfugle. I dag har man jo erkendt, at det hænger af, sådan hænger dynamikken ikke sammen, og det er blandt andet takket være Dansk Ornitologisk Forening, som i sin tid faktisk blev oprettet med en formålsparagraf for at beskytte rovfuglen. Så det må sige sig være lykkedes vældig godt. I dag har vi, eller i sidste år i 2018, ynglede der næsten 90 par ørne rundt omkring i Danmark. Og hvor mange er der her ved Bognæs? Ved Bognæs, altså her, jeg vil hellere sige, hvad det er i Roskilde Fjord. Fordi der har vi nu tre par. Der er et par, der yngler nede på Bognæs, der ligger dernede. Og så er der et par, der yngler lige herover i Østskoven. Og så er der et par, der yngler op lige nord for Frederikssund, i det, der hedder Nordskoven. Så det er relativt tæt bestand i fjordområdet. Og hvad for nogle vilkår skal være til stede for, at ørnene de trives? Hvis du havde spurgt for 23 år siden, så ville vi have sagt, at der skal være ro, der må ikke være forstyrrelser, og der skal være... Selvfølgelig er der nogle biotopsmæssige ting. Der skal være nogle ordentlige redetræer, og der skal være et fødegrundlag naturligvis. Men det har vi faktisk overalt i de fleste steder i Danmark. Vi ser i dag, det er, at nu bliver der råbt, at havørnen flyver mod venstre. Ja. Men den kan vi ikke fange med kameraet, selvom det er en stor fugl. Ja, nej, den er desværre for langt ude til det. Det er vigtigt, når vi ved, hvor rederne er, at der i den tid, hvor de bygger på reden, det er her slutningen af januar og februar måned, der må der ikke forstyrres omkring det. Der må man ikke komme tættere på end 300 meter i diameter fra redestedet. Derefter er de som end ikke så nøjeregnende mere. Det regnede man med tidligere, at de var. Men de har også vendet sig til mennesker. Men hvad kan true dem?
Jo næsten ingenting, kan man sige. Altså, de er nødt til, som alle andre fugle, at passe på deres æg ved reden, fordi, eller deres små unger, fordi kragefugle, ravne osv. Vil prøve at tage byttet. En duehø vil som end også kunne prøve at snuppe en unge fra en rede. Så der skal de passe på. Men som sådan er der ikke noget i naturen, der ellers kan true dem. Bob. Der kan der, vi så for et par år siden i det, der hedder Ørne-TV, at der faktisk kom en skovmor, jeg kan huske, om det var en husmor eller en skovmor, der kom i hvert fald en mor op og snuppede ægene fra den rede, som Ørne-TV fulgte. Så det kan, der er selvfølgelig nogle trusler, men den største trussel, vil jeg nok sige, det er, at der stadigvæk er nogle mennesker, som ikke bryder sig om, at der er ørne. Der er mennesker, som har skudt på ørnene, og der er mennesker, som lægger gift ud, ikke specielt for ørnene, men for at bekæmpe andre ting, ikke? Noget ulovligt gift, som de har købt andre steder i Tyskland for eksempel. Og der har vi set eksempler på, at ørnene er blevet dræbt af det. Og det er meget, meget hurtigt virkende gift, desværre. Jo, Mads, når nu det er svært at indfange ørnen med vores kamera, så er det jo godt, at du har et eksemplar siddende her. Ja. En udstoppet havørn. Ja. Da den mistede livet, hvor gammel har den sådan cirka været? Jeg tror, den har været en 2-3 år. Men siden den mistede livet og indtil for ganske få år siden, så har den siddet i en slyngelstue oppe i Grønland. Og derfor har den altså fået noget nikotin til sig. Og den kan være, at den er også meget slidt. Men jeg vil tro, den har været 2-3 år gammel. Det vil sige, at den mangler det her lyse hoved, som den ville have, hvis den var voksen. Og så vil den til lige også have gul næb og gule klør og en kridhvid hale. Men det har den først, når den bliver omkring 6 år gammel. Så lige nu har vi sådan en mellemstadiefugl. En teenager, kan man måske sige. Mads, I har jo startet noget, der hedder Ørneklubben. Mm. Hvem er det for? Ørneklubben, det er et sprit, som vi spritnyt tilbud til børn mellem 6 og 12 år. Dof har jo desværre og fejlagtigt ry for kun at være gamle grå mænd, men det passer slet ikke. Vi har masser af aktiviteter, både for teenager og unge studerende, og så nu har vi altså også endelig fået taget sammen til at lave et tilbud til de helt små børn mellem 6 og 12 år. Og det vil være den her ørneklub, som vi har lavet. Og man kan sige, rovfugle og ørne, det er jo bare noget, der tiltrækker de fleste, og de har også en vis størrelse, så derfor så er de også nemme at se. Og især hvis man er 6 år gammel og har lidt krudt i måsen og så videre, så kan det være kedeligt at sidde og se på sådan en lille brun fugl i noget tagrør. Så derfor så er det dejligt, at der er de her større fugle, som især når de flyver og folder vingerne ud, jo virkelig er til at se i landskabet. Og det kan vi jo også se herude, hvor der flyver et voksent eksemplar rundt af den herude med sit knap 2,5 meter lange vingefang. Og det er jo altså noget, der rykker. Men hvad er formålet med Ørneklubben? Ørneklubben, jamen det er at, hvad skal man sige, invitere de små ud og få nogle store oplevelser med fugle, fordi det kan være rigtig svært at vide, både som forældre og som lille selvfølgelig, hvor skal man tage hen og kigge på fuglene, og hvis man ligesom får det ene mislykket turforslag efter det andet, og man aldrig rigtig får lov at se noget, så kan jeg sådan set godt forstå, at det aldrig bliver noget spændende hobbyprojekt. Så vi inviterer med på nogle ture, som er gratis, og det kan være, at det er en ørnetur til Skåne,
har vi her i næste måned, eller det kan være, at man kører ud og kigger på vores egne havørne ude på Vestamager, eller små enkeltlæsarrangementer. Fordi vi ved, hvor fuglen er, og vi er gode til at finde dem, og så har vi heldigvis alt muligt værktøj, der gør, at de kan komme tæt på børnene. Og hvordan kan I så indfange børnene og fange deres interesse? Jamen, meget af det kommer heldigvis, fordi vi er jo trods alt 17.000 medlemmer, så der er mange bedsteforældre og forældre, der tager deres små i hånden, og så hører dem med ud til sådan et åbent arrangement som det her, sådan en dag som i dag her på Jyllingehavn. Så der kommer jeg i hvert fald helt naturligt i kontakt med nogle små børn. Og derudover så prøver vi at lave en masse støj, og vi har blandt andet noget undervisningsmateriale på vej med de her havørne her, som vi har sat nogle GPS-sendere på, så... Forhåbningen er, at i næste skoleår, der vil være mange 6. og 8. klasser, som kommer til at sidde i skoletiden og forhåbentlig finde det spændende at udregne og udforske havørnen nærmere. Har du selv set havørnen i dit teleskop i dag? Ja, det har jeg. Jeg var så heldig at se, mens den var oppe at flyve herude. Og det var som sagt et boksende eksemplar, så i det her solskin, så den der kridhvide hale, den skinner naturligt op og bliver et smukt blinkfang. Og så sidder der også en vandrefalk derude også og gør sig til. Og det er jo, som nogen i hvert fald måske ved, så at det er verdens hurtigste flyver. Det er jo en fascinerende. Den er jo ikke helt lige så sej, når den sidder stille, som den gør herude. Men altså, hvis den ville, så kunne den virkelig give et flyveshow. Nu er der en masse mennesker samlet her ved ja. Jyllinge Strandpromenade i dag for at spejde efter havørne. Og så har du fået øje på noget helt andet, lige så spændende. Hvad er det? Ja, vi har en vandrefalk siddende herovre på en ø i fjorden. Vandrefalk, som er i ret pæn fremgang i Danmark, og som er faktisk verdens hurtigste dyr, når den dykker lige inden den slår sit bytte. Hvor hurtigt kan den dykke? At den kommer, der siges, den kommer væsentligt over 250 km i timen i den sidste del af dykket. Og du har fået øje på den herude? Ja. Hvordan ser den ud? Jamen, det er en fugl med grå ryg, skifergrå ryg, og så har den hvid hals og et gråspættet bryst, og så har den sort kalot på sit lyse hoved, og så har den jo en meget karakteristisk falkeskæg, en stribe ned under øjet, som de store falke har, mange af de store falke har. Men hvordan bar du dig med at få øje på den? Ja, altså vi står jo mange ornitologer og hjælper alle dem, der er kommet med at forhåbentlig se havørnen. Vi har haft en enkelt havørn i dag, men det vil sige, så kigger vi jo sådan ud over vandet alle sammen i forskellige retninger, og så var det jo heldigt, den sad der. Og heldigvis har den siddet stille så længe, så vi har haft mange både børn og voksne, der har set den. Men det vil sige, at den sidder stille og fordøjer, eller hvad? Altså, rovfugle, hvis ikke de er sultne og skal have bytte, så bruger de jo ikke nogen energi. Så derfor bruger rovfugle med jagtsystem meget af tiden på bare at sidde stille. Og den her sidder lige nu. Den har pusset sig lidt, og den har også vendt sig et par gange på den gren, den sidder på, for at holde øje med, hvad der sker omkring den. Men ellers sidder den stille lige nu. Der er en ornitolog her fra Roskilde, der siger, at han har set den ved domkirken. Hvor mange er der af vandrefalken i Danmark? Jeg ved ikke, hvor mange vandrefalke der er i Danmark, men vi har lige stået og snakket om, at der nok er mellem 10 og 15 ynglepar i Danmark. Der er vist nok 3 ynglepar på Bornholm, og vist nok et par her i Roskilde Fjord, så er der nogen i Sønderjylland, og så er der nogen på Stevns henholdsvis Møn. Generelt, skal man så være tålmodig for at spotte de her rovfugle, eller er det lige så vigtigt, at man ved, hvad man skal se efter? Det er nok en kombination. Altså, rovfuglen er jo væsentligst på vingerne lidt op ad dagen. Enten når der er lidt vind, eller når solen har varmet jorden op, så der opstår termikker. De store vingefang flyver helst, hvor de har nogle termiske opvinde, de kan skrue sig op på, og så i glideflugt bevæge sig over til en anden termik. Så altså i hvert fald at starte lidt op af formiddagen, ikke lige fra morgenstunden, det er ikke rovfugletidspunktet. Og så selvfølgelig være tålmodig, og så kan man jo for eksempel på Dansk Ornitologisk Foreningsbase, den der hedder DOF-basen, kan man tjekke, det er gratis for alle, og der kan man se, hvad der er blevet set af fugle
enten på de lokaliteter, man gerne vil ud på, eller man kan søge på en fugl og så bestemme sig for, hvilken lokalitet man gerne vil køre til. Men i dag er der i hvert fald mange fugleinteresserede, der er samlet her. Ja. Hvorfor er det, at det er i februar måned, I markerer ørnens dag? Det er det tidspunkt, hvor det er kort før yngletiden. Og i det øjeblik, at de først har lagt æg, så ser man kun halvt så mange ørne, fordi så ligger den anden og ruger. Ikke? Altså, på nuværende tidspunkt, hvor de stadigvæk bygger på reden, så vil vi kunne se nogle flere. Ikke? Og når der er løv på træerne og så videre, så er det kanonsvært at få dem set ordentligt. Så det er chancen i dag. Så kunne det være chancen også. Nogle gange har vi oplevet, at det hele har været isdækket, så der er nogle våger. Og så får vi jo nogle fantastiske scenerier, når ørnen kommer til sådan en våge og jager. Det er ikke lige det, vi får her i dag. Der har vi et forårsvejr nærmest. Ikke? Ja. Men I har jo planlagt vejret rigtig godt i dag, og havørnen er også blevet set. Hvor var det, du så den? Jamen, vi så den først flyve lidt mod nord, over ved Østskoven, og hvor den så snuppede sig en and, og så fløj den tilbage med den og spiste det meste af den, og så hoppede den over på en anden sten, og nu sidder den og fordøjer. Og den sidder der stadigvæk, men for langt væk til I desværre kan få den i kameraet. Men hvor meget føde skal en havørn have i løbet af dagen? Altså, kan den blive mæt af sådan en and? Ej, den vil gerne også have aftensmad. Så den spiser vel et par hundrede gram til morgenmad og lignende til aftensmad. Og hvor mange unger får de typisk? Typisk to. Bonusparet fik sidste år igen to, og siden at de startede for 14 år siden, der har de fået 24 unger. Så det er et godt par dernede. Dem over på Østskoven, de fik også to unger sidste år, men de har noget besvær med deres rede, som rasler ned, og nu har de fundet et andet sted hvor at bygge reden. Så vi håber, at den bliver hængende i år. Ja. Men vender de tilbage til det samme sted? Ja. Reden er absolut et samlingssted for dem. Og generelt hænger de sammen som par i mange år. Men det er jo ikke ens betydende med, at de er decideret monogame. De lever sammen i hele deres liv og så videre, fordi en svagere han kan blive jaget væk af en stærkere han. Eller som vi lige har set nede på Lolland, at en hun er blevet den er fundet død, og dødsårsagen kender vi ikke specielt endnu, men i den pågældende rede, der er der så nu en anden hun, og den hun der døde havde et problem med sit ene ben, så den har været svækket igennem nogle år, så der er også en udvælgelse fuglene imellem, men reden er det ligesom for storke for eksempel, så er reden et samlingssted. Det er det man mødes omkring. Så kan vi se hvilken han eller hvilken hund det så er. Ja. Hvor stor er sådan en rede? Og den er kæmpestor. Ikke? Og den kan veje flere hundrede kilo, så det er virkelig også et krav til det træ, som de har etableret den i, at det er i ordentlig stand. Men det vil sige, at det er også sådan et bygningsværk, som kan holde i mange år? Ja. De bygger på den hvert år, og det er jo derfor, de får de der kolossale vægte. Ikke? Fordi det er jo en del af instinktet, at man skal lægge noget på, ikke? Og så kan den anden fugl se, at det er en, der er interesseret i at bygge på reden, og så på den måde, så bliver de også bundet sammen som par. Hvor gammel kan en ørn blive? I hvert fald 25 år. Måske også mere endnu. Men det er jo fint nok, fordi de bliver først kønsmodende, når de er tidligst, når de er 5 år. Fugle, der er yngre end det, kan gennemføre sjældent en yngel. Ja.
Hvad så, når det bliver efterår? Drager de så sydpå? Ikke de gamle ørne. De unge ørne har sådan et andet område, så der kan godt være en vis sydgående bevægelse. I Sverige eller i Danmark vil vi se flere ørne om vinteren, fordi der kommer nogen fra Sverige, ikke fra Norge, men fra Sverige. Nogle af de indlandsørne, der er kommet ud til kysten, og så kommer de måske lidt længere sydpå også. Så i april, begyndelsen af april måned, ser vi en nordgående bevægelse, om hvis vi står i Nordsjælland og kigger på fugletræk, eller står på Skagen og kigger på fugletræk, så vil vi se, at der kommer nogle havørne forbi, som trækker ud. Men generelt så de danske ørne, de voksne danske ørne, bliver her i området. Så har man lavet nogle spændende projekter, hvor man har radiomærket nogle af de unge ørne. Så kan man simpelthen følge, hvordan de farer rundt i landskabet. De kommer, for eksempel sjællandske ørne har man prøvet, de kommer altså meget rundt på hele Sjælland, så de her unge ørne, de får lært området at kende. Ja. Men med det kæmpe vingefang, så skal de vel heller ikke arbejde så meget med vingerne for at komme rundt? Altså sådan en dag som i dag, hvor det er så dejligt vejr, at der næsten ikke er nogen vind, der skal der arbejdes kraftigt. Men hvis der er mere vind, så kan de få, som man kan sige, luft under vingerne og dermed få mulighed for at og svæve mere og komme mere omkring, ikke? Og de benytter sig selvfølgelig også ligesom andre rovfugle af termik, når de skal bevæge sig, sådan, så de ligger og cirkler de steder, hvor at de kan få noget opdrift og så komme videre til det næste sted, ikke? På de længere rejser i hvert fald. Ja. Og hvad er det, de æder, når de nu bor her ved Roskilde Fjord? Her er det først og fremmest svømmefugle. Blishøns og ænder af forskellige slags. De går også, for øjeblikket er der rigtig mange gæsser, og de vil næppe slå på en grågås. Den er for stor, men den mindre bramgås kan de godt tage. Der er efterhånden rigtig mange mennesker her ved Jyllinge, og hvis man nu ikke kan få øje på en ørn, så kan man måske se nogle andre fugle. Ja, ja. Altså, det er jo det, der er så dejligt herude. Ikke? At over omkring den ø, der ligger over Eskilsø, der er der så mange lavvandede områder, så en del vadefugle vil samles derovre, og der er ænder tæt på. Og i dag, sådan her, hvor at det stadigvæk sådan set meteorologisk er betegnet som en vinterdag, så er det jo tydeligt, at foråret er så meget på vej, så vi kan se viber derude, strandskader, vi kan se gravænder, og vi kan høre lærker og så videre. Så der er meget andet at se på. Ørnen er prikken over i det. Ja. Men der var også nogen, der spottede en var det en vandrefalk? En vandrefalk, ja. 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 Yngler den ved Roskilde Fjord? Nej. Jeg tror, det nærmeste sted, at den yngler, det er over på Hornsherred, over ved Kønbyværket. Der yngler der et par. Men der er flere af dem, der gudskelov er den også kom, er der også kommet flere af dem. Hvordan er det normalt, når du er ude og se på fugle, og man står her på række, og der er en, der råber, nu flyver havørnen der. Er det sådan, står man og kigger samme sted hen, eller hvordan? Altså, jeg ved ikke, om du bemærkede, jeg var sådan lige på vej til at dreje mig, ikke? Fordi det er sådan et instinkt, man skal jo kigge efter. Ikke? Man skal se, hvad der foregår. Ikke? Så, jo, det er rigtigt. Hvad skal der til for, at ørnens dag det bliver en god dag for dig? At der i hvert fald bliver set en ørn, ikke? Og at folk, der kommer, fordi folk kommer successivt, ikke? Så, her fra kl. 10 til kl. 2, at alle får en chance for at få en oplevelse herude. Ikke? Så det tror jeg er vores primære ønske. Og hvis der så er ørn, så er det strålende, ikke? Og hvis den kommer hen over hovedet på, så er det endnu bedre. Nu
er der et eller andet, der flyver derude, som du måske kan fange i kikkerten? Det er en måge. Det var en måge. Ja, ja. De skal også have lov at være her. Ja, det er det. Det må den gerne. Men det var faktisk en svartbag, den største af mågerne. Den verdens største måge, jo, som øvler har. Er den almindelig ved Roskilde Fjord? Den er almindelig i Danmark i det hele taget. Den er her hele Skandinavien, der har vi mange af dem. Hvordan var det i øvrigt med den varme sommer? Hvordan havde havørnen det med varmen? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke forestille mig, at den vil have nogen problemer med det. Fordi på det tidspunkt, der er ungerne udruget. Den bruger ca. 35 dage for at udruge ungerne, og så har den en redetid på omkring 3 måneder. Så på det tidspunkt, så tror jeg, der har de jo allerede fået fjer på, så de kan beskytte sig. Og det er da muligt, at de skal komme med noget vand til dem, det ved jeg ikke. Hvor lang tid går der fra ungerne bliver født til de er flyvefærdige? Der går cirka 3 måneder. Ja. Ja. Så derefter så flyver de ud sammen med forældrefuglene og så skal de lære at klare sig derude. Så det vil sige i første omgang der bliver de fodret ude og så kommer de med på jagt og så altså de har jo instinktet naturligvis, ikke? Det er tydeligt at se, når en ung ørn skal begynde at klare sig selv, hvor mange fejlnedslag den har. Ikke? Hvor for hver 10 gange, den prøver at få fat i et bytte, der lykkes det én gang. Ikke? Mens at det er betydeligt færre gange for en voksen fugl, ikke? En erfaren fugl. Men hvis man nu går tur her langs med fjorden, kan man så være heldig at se en unge, der er ved at blive oplært i at flyve? Ja, det er i august måned. Ja, ja det er de chancer er der. Ja, ja, bestemt. Ja. Så det er bare med at komme ud og gå tur? Det er simpelthen bare med at komme ud og kigge. Og hvis der ikke er ørn, så er der så mange andre oplevelser. Ikke? Og det kan være, at de er nede, det kan være, at de er oppe. Der er jo mange andre oplevelser end bare fugle, men fuglene er jo meget fascinerende. Ja, synes vi en hel del, der synes i hvert fald. Ja. Sofie, hvad betyder det, at man har et sted som Roskilde Fjord, hvor ørnene yngler? Hvad betyder det for Nationalpark Skjoldungernes Land? Det betyder utrolig meget. Nationalparken er jo blevet etableret, fordi at vi har en fantastisk naturværdi herude og kulturhistorie. Og det, at man har sådan en art som havørnen, Nordeuropas største rovfugl, som yngler herude, det giver jo enormt meget værdi til området herude. Og som vi jo rigtig gerne vil sørge for at give både bedre vilkår for, og også dage som i dag støtte op om det, så folk kan komme ud og forhåbentlig få et glimt af den her fantastiske fugl. Men det er jo kun ørnens dag en dag om året. Hvad kan man gøre resten af året for at få et glimt af ørnene og samtidig passe på dem? Altså man kan sige, man kan jo sagtens tage herud på andre dage af året. Nu er det her en dag i februar, hvor vi samles. Men hvis man har en kikkert, så kan man jo tage herud til Jyllinge, og især her i januar og februar, hvor de bygger rede over i Østskov og på Bognæs. Så kan man jo være heldig at få et glimt af dem, eller måske være så heldig at se, at de jager ude på fjorden. Og ellers så får de jo unger herude, og man kan faktisk opleve dem altså det store dele af året herude, hvis man er heldig. Men det er om at komme ud til fjorden med en kikkert, og så holde godt øje.